Det er også på sin plads at fremhæve Dänikens dramatiske beskrivelse af Pseloxenotens beliggenhed, det vil sige den, der ikke blev brugt som offerbrønd. Han skriver i sin bog: knap 70 meter fra Maya-observatoriet ligger der en nøjagtig kopi af Chichen Itzas hellige brønd, skjult i junglen. Dette hul, der er bevogtet af slanger, giftige tusindben og plagsomme insekter. Citat slut. Umiddelbart får man indtryk af, at cenoten ligger i et grønt helvede af en urskov. Hvad Däniken glemmer at fortælle, og hvad man kan se på dette kort over Chichen Itza, er følgende. For det første ligger Pseloxenoten mindre end 70 meter fra Hotel Mayaland. For det andet ligger den kun et stenkast fra Pan American Highway. For det tredje findes der en landevej bogstaveligt talt på kanten af cenoten. Man kan cykle derhen og kigge ned i den. Alt i alt bliver der ikke meget tilbage af Dänikens spørgsmål vedrørende disse cenoter. Ved udgravninger og undersøgelser i ruinbyen Palenque i Chiapas, Mexico, fandt arkæologen Alberto Ruz Lullier i 1949 en hidtil ukendt nedgang i inskriptionernes tempel. Fundet skete helt tilfældigt, da man gravede i gulvet i templet på pyramidens top. Trappenedgangen var fyldt op med sten og grus, og sådan langsomt, trin for trin, arbejdede man sig ned gennem pyramiden. Og det var først i juni 52, man var nået helt ned til grundplanet. Og der stod man så over for en fastmuret væg. I væggen var der en kiste, som indeholdt smykker og skåle. Efter at have passeret denne forhindring, dukkede en ny op. En 3-4 meter tyk mur, der også blev gennembrudt, og atter fandt man en kiste. Denne indeholdt 6 skeletter af unge mennesker. Efter endnu en tilmuret dør stod arkæologerne så over for en trekantet åbning, der var dækket af en 2 tons tung stenplade, og det var bag denne stenplade, man fandt et gravkammer. Kammerets grundflade var 36 kvadratmeter, og der var 7 meter til loftet. Midt i rummet stod en stor sarkofag dækket af et 5 tons tungt reliefprydet stenlåg. Da arkæologerne i begyndelsen af november 52 fjernede låget, fandt de et skelet af en mand, der havde været 1,73 høj. Hans alder blev anslået til omkring 40-50 år, og ansigtet var dækket af en jademaske. Desuden blev der fundet mange smykker. Men det Däniken især har hæftet sig ved dette fund, det er sarkofaglåget og dets motiv. Vi ser en tegning af sarkofaglåget deroppe til højre. Og Dänikens tolkning af stenlågets relief er denne. Man ser her et menneskeligt væsen, der sidder med overkroppen bøjet fremover i væddeløbskørestilling. Et hvert barn vil i dag identificere hans fartøj som en raket. Den tilspidsede forende går over i en mærkeligt rillede udbukninger, der ligner indsugningshuller. Rakettens krop bliver herefter bredere, og fra halen står stikflammer ud. Det foroverbøjede væsen betjener sig af en række ubestemmelige kontrolinstrumenter med hænderne, og hælen på venstre fod hviler på en slags pedal, så vidt Däniken. Endvidere mener han, at figuren er klædt i en tætsluttende dragt, og vedkommende har korte ternede bukser på. Hovedbeklædningen anser han for at være en tænder. Endelig mener han, at den afbildede person må være Kikomas, eller også kaldet Kukulkan, en gud, en Maya-gud, og i sin bog nævner Däniken, at fundet blev gjort i 1935. Erik von Dänikens tolkning kritiseres meget stærkt af Gerhard Gadow i bogen Fortidsgåders forklaring. Årstallet for fundet bliver korrekt rettet til 1952. Endvidere mener Gadow, at der snarere er tale om et stormasket skørt frem for kort ternede bukser, når det drejer sig om rumfarens beklædning. Det bliver også påpeget, at den afbildede person har bare tæer, hvilket vi kan se på en senere illustration. Og i den tyske originaludgave af Dänikens bog, der var dette område mærkværdigvis sløret med sorte pletter. Gadow mener, at den begravede ikke kan være Kukulkan, for den historiske Kukulkan levede i en periode, der går fra 947 til år 999.
og at der ikke kan være tale om Kukulkans grav, viser nogle inskriptioner på sarkofaglåget. På lågets rand er der 54 maya-hieroglyffer, der blandt andet indeholder tidsangivelser. Og omsat til vores tidsregning svarer det til omkring år 603 og 633. Nogle Koster 14-prøver antyder imidlertid, at disse årstal skal rykkes omkring 260 år tilbage i tiden, det vil sige til slutningen af 300-tallet. Men uanset at der er tvivl om tidspunktet for begravelsen under inskriptionernes tempel, så kommer tvivlen ikke Däniken til gode. Man kan trods alt ikke begrave eller afbilde en person flere hundrede år før vedkommende er født. Der findes naturligvis også andre tolkninger af sarkofaglågets motiv end Dänikens. Alberto Rutz, der fandt denne grav, mener, at man i relieffet finder syntesen af Maya-religionen, nemlig erbødighed for mejsen, der sikrer menneskets liv, og som samtidig behøver mennesket for selv at leve. Gennem menneskets død ved ofring gives der nyt liv, og det symboliseres ved korset som livstræet eller mejsen, der vokser ud af den ofrede. Og øverst på korset, som altså skulle være et rumfartøj, sidder Quetzalfuglen med regngudens ansigt. Vi ser den her fremstillet, således som den ser ud på korset, det er den øverste. Det er mayaernes skittiserede gengivelse, og således som den virkelig ser ud nederst. Og det er i sig selv betænkeligt at have en papegøje siddende på toppen af en raket. I bogen Hidden Worlds skriver forfatterne Van der Veer og Moorman nogenlunde det samme. De sammenligner det centrale motiv med livstræet, der rejser sig bag den halvt liggende figur, og i toppen af træet sidder så denne mytologiske fugl. Men Däniken han afviser sine kritikere. De mere religiøst funderede forklaringer afvises totalt. Og i sit efterskrift til Var guderne astronauter, og med henvisning til filmen, der er lavet over hans første bog, skriver han: Hvem der har set filmen, der er bygget over mine bøger, vil for eksempel ikke mere for alvor hævde, at væsenet på gravpladen i Palenque forestiller en nøgen indianer på offeralteret, og at hovedudsmykningen er en fjerdusk, og at udstødningsflammen er vejrgudens stiliserede skægvækst. Dette kan jeg more mig over. Det er klart, at Däniken kan more sig over dette. Tilsyneladende har han omhyggeligt overset den saglige kritik, der er fremført mod hans påstande. I en senere bog udbygger Däniken sin tolkning af sarkofaglåget. Dels giver han sin fremstilling en snært mere over i retning af rumflyvning. Dels tilfører han nye momenter, der ikke tidligere har været med. De to bøger, jeg tænker på her, det er Fortidsgåder og Fremtids virkelighed, bind 1, og Min verden i billeder. Og fra at i den første bog, at der er tale om noget i væddeløbskørerstilling, så udtales der i den anden bog som en astronaut i en kommandokapsel. Og de korte ternede bukser er også glædet ud, men til gengæld så har han fået rullekrav pullover på i den næste gengivelse, og han har fået et bælte med sikkerhedslås. Og sådan er der flere andre ting. Og han konkluderer til sidst, at astronauten er korrekt påklædt. Jeg har altså ikke set astronauter i korte, stormaskede bukser. Men det har Däniken åbenbart.